Velkommen til Newspeak. Jeg hedder Jeppe Juhl. Jeg vil i dag forsøge at gøre rede for, hvorfor valget på torsdag om Englands fortsatte medlemskab af EU er så kolossalt vigtigt. Også for Danmark. Newspeak er stærke fortalere for et såkaldt Brexit, altså at England forlader EU. Og det er vi først og fremmest, fordi et britisk ja til EU gør det meget, meget svært for Danmark at forlade EU bagefter, mens et Brexit åbner dørene op for en dansk exit. Lad mig først kort gøre rede for, hvad problemerne med EU er. Der er mange, og her er de vigtigste, og det er altså ultrakort og postulerende. Først og fremmest så er hele EU-konstruktionen dybt, dybt udemokratisk. Et helt grundlæggende træk ved demokratiske institutioner er, at lederne er folkevalgte og kan afsættes, hvis befolkningerne er utilfredse. Sådan er det ikke i EU. Det demokratiske underskud er enormt. EU er de facto et topstyret bureaukrati. Det er ikke et demokratisk foretagende. Har du stemt på Tusk, Juncker, Schulz eller Mogherini? Nej, og mange af jer kender ikke navnene, og I har intet tabt af den grund. Så nej, EU er et bureaukrati, uanset hvad politikerne vil jer ind. Endnu værre er, at hele ideen om det såkaldte europæiske projekt er bygget op omkring en falsk præmis, nemlig opløsningen af de europæiske nationalstater. Ideen om et indre marked og åbne grænser gennem Schengen-aftalen var fin, men forudsætningen var, at man kunne sikre de ydre grænser. Den opgave kunne EU ikke løse. De katastrofale følger ser vi lige nu. Og grunden til, at de ikke kunne løse dem, var jo selvfølgelig, at nationalstater gerne vil bestemme over deres egen skæbne. EU, eller EF, som det hed, da vi blev medlem den 1. januar 1973, byggede på en fin idé om samarbejde og samhandel mellem de europæiske nationer. Men vores politikere glemte at fortælle os, at der i præamblen til Rom-traktaten direkte står, at der skal, og nu citerer jeg, arbejdes mod en stadig snævere sammenslutning af de europæiske folk. Citat slut. Altså en union. Med den indbyggede vetoret til alle medlemsstater, der troede skeptikerne, at det var noget, man selv kunne styre. Men nej, det viste sig at være en fæl illusion. Maastricht-aftalen og Lissabon-traktaten og alle mulige andre tiltag udvandede national selvbestemmelse, og salami-metoderne til ophævelse af national selvbestemmelse vil aldrig slutte. De europæiske befolkninger er igennem de sidste 50 år blevet løjet lige op i deres åbne ansigter. Vi danskere kan alle huske Schlüters uforglemmelige: unionen er stendød. Og sådan kunne man blive ved. Eksemplerne på lodrette politiske løgne overfor de dumme befolkninger er simpelthen utallige. Unionsideen at gøre hele Europa til en føderalstat var i og for sig forståelig i kølvandet på 2. verdenskrigs rædsler, men den har altså ikke gang på jord, fordi en fisker fra Tiberon, han har altså ikke meget til fælles med en natportje i Budapest. Den ene er ikke bedre den anden, men de er altså stærkt forskellige. Det burde ikke være svært at forstå. En anden sindssyg myte er, at EU har skabt fred i Europa. Altså at fiskerne og natportjen ikke vil komme op og slås på grund af den europæiske union. Det er simpelthen lodret forkert. Demokratier udkæmper ikke krige. Myten blander om på årsag og virkning. Lad mig kort anføre det ret åbenlyse, at det var NATO, der sikrede europæisk fred, og at EU i den grad kan risikere at starte ufred, blandt andet på grund af euroen, der har skabt en sydeuropæisk underklasse. Lige nu er vi så vidne til en massiv kampagne mod Brexit fra hele eliten med den etablerede europæiske leflende presse som villige fødselshjælpere. De kæmper alle desperat for deres dødfødte union med deres sædvanlige dommedagsprofetier og direkte trusler, altså mod englænderne. Truslerne er pinlige og formentlig en boomerang, og profetierne, ja, de runger hult. Jeg kan meget tydeligt huske, hvor katastrofalt det ville være for Danmark, hvis vi stemte nej til euroen. Gå ind på YouTube og prøv at google, hvad der blev sagt dengang. Ja.
Og hvad angår økonomisk katastrofe for England, ja, så må jeg igen stille og roligt anføre, at både Norge og Schweiz klarer sig fortrinligt uden at være medlem af den klub. Vi skal alle håbe, at de stolte englændere besinder sig og stemmer nej på torsdag. Gud bevarer Danmark og England, men ikke det totalitære EU.